Velkommen til. Mit navn er Alexander, og i dag skal vi have Capline. Jeg vil vise det første kvarter, som er blok 1. Det vil være starten. På en time, der starter vi med de store muskelgrupper først. Det vil sige ben. Og så skal vi have med bryst. Og vi skal have med core. Så vi starter med at stille på 6 minutter. Og vi starter med at tage venstre ben fremad, og det andet ben, det kører vi tilbage. Så det er lige. Her kommer vi til at løfte ned om norden med hovedet op igen. Og tilbage igen. Og op. Tilbage. Og op. Tilbage. Op. Husk, vi skal trække med fortsætterne over. Spænder rigtig godt. Og vi prøver med det andet ben. Husk, vi spænder maven. Og den tager vi 30 af, 15 af hvert ben, og vi starter bare med venstre ben fra det frem, og vi gør tilbage med højre. Og 3, 2, 1, nu, 1, og 2, og 3, 4, og sidste. Vi skifter ben. 1, 2, 3, 4, husk at spænde, 5, husk at spænde mere. Godt, vi kører højre ben. 1, 2, 3, 4, og 5, og vi skifter ben. 1, og 2, og 3, 4, og 5, og vi tager højre igen. Vi mangler en runde med hvert ben. 1, 2, 3, og 4, 5, de 5 sidste med venstre, og 1, og 2, 3, og 4, sidste, 5. Godt, vi starter på den ene side, og jeg starter med venstre. Det vi gør, det er, at vi kører ud med den ene ben. Den kommer ud, og kører vi nedad også. Så vi kommer til at strege. Vi er en højre ben, og det venstre lidt bøjet, og så op igen. Og helt sammen. Så, ud, ned, streg, op, helt sammen. Ud, ned, streg, op, helt sammen. Og det laver vi 5 af med hver ben. Ud, streg. Sidste, vi skifter. Godt. Så er det højre ben. Kør ud. Ned. Op. Og ind. Ud. Ned. Op. Og ind. Ud. Ned. Op og ind. Ud. Ned. Vi får bare lidt stræk og så træner vi lidt handler med den her. Og lidt lov. Og vi går ud igen. Og op. Vi skifter ben. Og 1. 2. Og 3. Og 4. Spænd mere. Spænd i ballerne, når jeg tager sammen. Og vi skifter på. 1, 2, 3, og 4, sammen, og 5. Godt. Vi mangler 2 mere. Så, en på venstre ben, og 1, og 2, og 3,
2. Kom nu. 3. Flot. Og 4. Og simpelthen. Super, nu må vi vinde lidt. Og lægger jeg på måtten med knæene ved spidsen. Og vi skal køre lidt på maven. Så tager jeg ud af den her hånd. Og lægger jeg på alle 4. Det vi så gør, det er, at vi kører begge hænder ud. Strækker os. Og kom ind. Det er så langt ud, som vi kan. Man kan også godt komme i etaper ind der. Eller man kan trække et ben en gang om gangen. Eller det får man her. Og vi kører 20 af dem her. Så er det selv, hvor hurtigt det er langt. Kom her. Kom nu. Flot. Det skal være hårdt. Kom nu. Flot. 10 meter. Kom nu. I kan også, hvis den er for hård. Vi kan lige køre ud med det ene ben, eller med den ene arm, og op igen. Den tæller vel så for 2, og den tæller stadig for 1. Ja. Okay, det er for 4. Så kører du med den højre, så kører du bare ud af. Det er så skal blive. Og op igen. 5 mere. 5 mere, kom nu. 1. Og 2. Og 3. Og 4. Og 5. Godt, så ryster det med. Vi tager 5 til. Kom nu. 1. Og 2. Og 3. Og 4. Og 5. Super. Godt. Vi lægger os på pælen igen til nu. Det er tidspunkt, at vi kører hertil. Så der er et lille streg på benene, så det kommer til at se sådan her ud. Og så kører vi. Så vil jeg afstrække på knæ med slides. Hvis det bliver for hårdt, så gør det med en arm ad gangen. Kør ud. Op, ind, ud, ind. Husk færdigt, hvis I glider over i hånden. Husk at spænde i maven. I laver 5-10. Hold lidt pause. Og kør det igen.